Som Lars han sagde, så er det nogle folk, der har arbejdet rigtig hårdt på det her projekt rigtig længe. Sådan er det, når man får en eller anden skøn idé. Als fjorddagen lørdag den 3. september. Hele dagen var Nordals og Sundevedsiden på den anden ende. Der var lagt op til et stort arrangement for at gøre opmærksom på, hvad egnen kan tilbyde befolkningen. På alsiden bød skibsfører Lars Carlsen som repræsentant for styregruppen velkommen til Alsunddagen. Kære venner, kære gæster, jeg ønsker jer alle sammen en rigtig god Alsfjorddag 2016. Og jeg vil også gerne håbe, at I kommer rundt til alle vores aktiviteter. Vi har taget mange initiativer, som gør, at vi kan få tingene til at lykkes. Forhåbentligt. Der er måske nogle små ting, men det er første gang, som sagt. Der kommer altid nogle nye oplevelser og nogle nye spørgsmål hen ad vejen. Og til Sønderborgs borgmester Erik Lauritsen. Som Lars han sagde, så er det nogle folk, der har arbejdet rigtig hårdt på det her projekt rigtig længe. Sådan er det, når man får en eller anden skøn idé, så udvikler det sig. Og jeg tror også, Lars og kompagni har opdaget, at sådan nogle ting, de havde med at vokse, og det med også at arbejde. Ja. Men det er jo derfor, at det kalder sig nav dø. Det er, når nogle folk, de tager nogle initiativer, og sætter sig i spids for nav. Og så er det næste, at det er nogen, der bakker op, og som vil være med. Jeg håber, at det her arrangement, det kan få sådan en fast plads i den kalender, som faktisk ellers er ret fuld i Sønderborg Kommune, med rigtig gode spændende arrangementer. Også i den her weekend konkurrerer I jo med visse andre arrangementer i kommunen. Men hvis vi alle sammen bakker op, så tror jeg også, at det her det har en plads i kalenderen også fremover. Og det er et godt arrangement. Det er det over mange måder. Det skal nok blive rigtig sjovt. Det er selvfølgelig det vigtigste. Men det er også det med at få sat fokus over, at vi faktisk ikke behøver og tage alle mulige mærkelige steder hen i verden, for det vi har så meget fantastisk natur og fantastiske omgivelser, hvor vi kan lave en hel masse spændende ting. Det er et godt arrangement for det, der sætter fokus på det her område, som vi gerne vil sælge, både til nye tilflyttere og til turister. Så det er I også med til med det her arrangement, og tak for det, for det er rigtig mange, der bestræber sig over. Det her arrangement breder sig jo ikke kun her, og vi kan sige af vand, men også andre steder og Nordals. Og det er jo fordi, at vi alle sammen skal arbejde med på den her anstrengelse, det er for at skabe med i gang i ting igen. Under en sejltur med Ballebrofærgen Bitten Clausen spillede Sønderborg Pipes and Drums på dækket. Blev på overfarten ledsaget af to hjemmeværnsskibe fra Sønderborg og Svendborg. Dagen startede ved Ballebro Færgekro med forpagter Tina Philip. Og har nu i 17 år drevet Ballebro Færgekro sammen med min mand Peter Philip, hvor vi kom til fra København begge to og skulle prøve kræfter med det sønderjyske. Hvilken tilbud har I til gæsterne her? I dag har vi kaffebord, som vi har sat op her fra klokken 1 af og så til klokken 3, 4 stykker, tror jeg det er, vi skal være på i dag. For som at tage den gamle sønderjyske tradition omkring kaffebordet frem. Det har vi her i dag. Kan det lade sig gøre her på stedet? Hvilken arrangement har I her på stedet? Altså, Kronen har alle dage haft tradition for, at man holder selskaber. Og nu har vi så i mange, mange år gjort det også rigtig, rigtig gode på bryllupper, på sølvbryllupper, guldbryllupper, mange fester bliver holdt her. Men vi har selvfølgelig også vores almindelige daglige arrangementer med overnatning og hvor folk kommer og spiser. Vi anbefaler altid, at hvis man kommer udefra, at man så også bestiller bord. Fordi det er
Det er rart nok at vide, at man er ventet, i stedet for at man kommer til en dør, hvor man ikke har mulighed for at komme ind og sætte til bords. Men vi har åbent tirsdag til søndag generelt, og der er det muligt som en helt almindelig at komme ind på en kro, som man nu forventer en kro skal være. Selvfølgelig er der nogle perioder i dagen, hvor man ikke gør det ene, og hvor man ikke gør det andet. Men vi tilbyder en det, man gerne vil, og ellers så kan man forespørge. Det er jo ligesom meget det, der spiller ind der. Altså, kroen har jo en enorm historie, fordi det har jo egentlig startet som en gård i 1729 ved familien Lorentzen. 1870 får den under preusserne, synes vi jo egentlig er lidt hyggeligt, eller lidt interessant, får den under preusserne tilladelse til at drive krohold, fordi det alle dage har været en eller anden form for et knudepunkt mellem det korte stykke over til Nordals, og egentlig også i forhold til Sønderborg og Åbenrå, hvor skibene sejlede dengang. 1870 krohold, og så faktisk har det jo været drevet som en kro, som et traktørsted, som et mødested siden det tidspunkt indtil 1990, hvor den gamle familie Lorentzen så må opgive på grund af sygdom. Og det bliver så givet videre, eller købt videre til Hans Michael Jebsen i 93, hvor det så under hans ære gennemgår en meget fantastisk restaurering, med ting, der dyder tilbage fra den tid, og med nye tiltag, som gør, at det bliver et nyt traktørsted, som kan leve længe igen. Og der kom vi så til i 99, og har drevet det siden da, som to unge forpagter fra København, der troede, der kunne sætte Sønderjylland på den anden ende. Og det vil vi så egentlig også gøre, og våge påstå, vi har gjort. Vi var med i den udsendelse, der hed Danmarks Dejligste Badehoteller her for et par år siden. Og det fokus, der blev sat på badehoteller, havde vi egentlig en dialog omkring, fordi at en ting er en færgekro, en anden ting er et badehotel, og hvad man forventer, og forventningsafstemmelse der. Men vi var heldige at blive plukket ud, og det har vi jo vitterligt kunne mærke, den interesse, den store nye trend, der har været i Danmark de sidste par år. Det er ved at lægge sig igen nu her stille og roligt, men folk har stadigvæk fået øjnene op for trenden, så absolut. Det er sådan en meget kort historie. Hvad er jeres filosofi bag? Filosofien er egentlig at behandle gæster, som vi selv gerne vil behandles. Man kommer ind i vores privat hjem. Vi har bopælspligt som forpagtere, det vil sige, at vi har børnene rendende rundt, vi har vores egen lille familie, som jo står ude i køkkenet på en eller anden måde. Så folk skal føle sig hjerteligt velkommen. Vi er ikke dis her i huset på nogen måde, det kan vi ikke finde ud af. Men man må gerne mærke den her hjertelige atmosfære, som vi egentlig prøver at bygge ind i huset. Og det er også det, vi får tilbagemeldinger fra vores gæster af, at vi er gode til at gøre. At folk føler sig godt tilpas. De kan godt smide jakken og føle sig. Her kan jeg sidde stille og roligt. Blev der serveret sønderjyske pølser og pandekager? Ja, god. Havnbjerg Redningsbåd var repræsenteret ved redskabsmester på Havnbjerg Brandstation. Hvem der står for det, og hvem der har det største ansvar i det her? Altså, lige nu sejler vi med to hold, hvor vi har en holdleder på hver hold, men sådan decideret samle opgaver. Hvis vi bliver kaldt ud, så er det jo Sønderborg Politi, der trykker på knappen, og så går vores bipper. Og så dem, der er hjemme eller har mulighed for at komme, de kommer, og så er det lige meget, hvad hold der er, og hvem der er. Og er der bare en holdleder imellem der, så har vi en mand, som der ligesom har den overordnede kommando. Om han er med i båden, eller han sidder hjemme eller i bilen og styrer kommandoen over radioen, det er sådan lidt forskelligt. Det er ligesom situationen, den er også. Men han skal stå til disposition, når der er bud efter igennem politiet? Ja, helst. Så er det en, der er bemyndiget til det. Og det er jo ham, der styrer. Ud af tid, hvem der bliver snakket med, hvis der er med politi og ambulancer, og hvem der ellers er til stede. Så skal tingene gå igennem holdet for at indsatsleder derfra. I påkommende tilfælde, hvor der er bujer der og vand, så må det være politiet, I får alle de oplysninger fra, som de har fået umiddelbart, som blev givet til jer. Og ud fra de informationer, som vi får ved politiet, det er så det, I retter jer efter? Ja, vi sejler på politiets melding, for de har en knap på vagtcentralen, som der så hedder Havnbjerg Sødredning, eller Sødredning Nord, som vi også kalder os. Og så går vores biber, og når biberen den går, så har vi jo 5 minutter, så skal vi have forladt stationen og være på vej ud til ulykkestedet.
Og så derfra, jamen, der er det jo sådan set de meldinger, som politiet har givet første gang, vi sejler på. Og når vi først kommer i vand, jamen, så har vi vores VHF-radio, hvor vi så lytter med, om SOC de også er på og sådan ting. Og så samarbejder vi sådan set med SOC derfra, og hvis der er helikopter til stede, så har vi kontakt til dem også. Når du siger software, så kommer jeg til at tænke en PC. Kan jeg hjælpe med den ombord? Vi har jo en plotter, hvor vi sætter en position, som vi har fået i meldingen, der siger, at vi skal sejle derhen. Cirka den position ligger der en båd på, eller en mand i vandet eller et eller andet. Og så sætter vi en position på vores plotter i båden, og så sejler vi efter den. Mange gange så sejler vi jo på hesteskoen også, og den position den er ligesom kendt for os alle jo. Så der er det ikke altid, vi bruger plotter for det. Vi ved, vi skal bare den vej ud. Er det fast antal personer, der er med hver gang, der er bud efter jer? Dem, der kan og har mulighed for at tage fri på arbejde, for nogle arbejdsgiver de er så flinke, at de giver os fri med løn, når vi kører. Og andre de siger, at I skal blive på arbejdspladsen, for I får løn for arbejde. Men så det varierer. Vi har bare en regel i havnbær, vi siger tre mand i bunden og en ved radioen i bilen. Og så sejler vi. Har I så øvelser undervejs i løbet af et år? Hver hold har cirka 6 øvelser, som vi i realiteten skal overholde, hvor vi gennemgår nogle bestemte punkter for at vedligeholde de ting, vi skal, som mand over bord og finde folk igen. Og hvad vi nu sådan vil kunne komme ud for i en søredningssituation? Har I nogen drømme eller ønsker om noget nyt eller nye ting eller udvidelser eller hvad det kunne være? Stort set ikke. Altså, som vi har det i Havnbjerg, så synes jeg, at den kører rigtig godt. Også både brand- og søredningsmæssigt. Vi har kun et lille ønske nu, når vi har fået en ny båd. Da vi også fik nogle hjelme med lidt glas på til at tage noget af den der vind, der er. Og så for kommunikationens skyld, for det, de hjelme, vi snakker om, det er jo komplet med øresnegl, som man har bluetooth til, man kan snakke sammen. I stedet for, at vi sidder og råber til hinanden. Så må I vel have nogle grænser, hvor I går ud til? Ja, vi har lavet sådan en løs grænse, hvor vi siger, at vi dækker fra Fyns Hav hele vejen op om nordspidsen og så ned på den anden side til Sønderborg. Og så tager de så, hvad det hedder, den anden side med Tyskland og nedad og ud af Gråsten Bro af. Så vi har et kort, som vi siger, vi deler os op her, men altså går alarmen, så kan vi også godt assistere hinanden, som vi også gør i nogle tilfælde, hvor vi sejler, som for eksempel på Barsø, der har vi været over os til Druknehøl og vi sejler, hvor vi kan komme frem. Kunstneren Inge Detlevsen havde lavet en galleriudstilling, der tilfældigvis var i tråd med Alsfjorddagen. Hun kaldte serien Vand, vandspejlinger og bevægelser i vand. Jeg laver hvert år en stor serie, som er udstiller i påskeudstillingens regi. Hvert år har et nyt tema, og til i år havde jeg besluttet mig til at have temaet vand, vandspejlinger og bevægelser i vand. Det passede jo fantastisk til, da de kom og spurgte mig, om jeg ville udstille i anledning af de her Alsfjorddage. Fordi jeg sagde, at jeg har lige temaet, der passer. Så det var sådan set bare at hænge det op. Og der hænger altså nogen på færgen, og så har jeg fået det her fine rum stillet til rådighed. Så det var bare perfekt. Så jeg håber, der kommer rigtig mange at kigge. Og det er alle sammen motiver med til vands og til lands. Der er også nogle naturmotiver. Og det er sådan set det, jeg bedst kan lide at male. Naturen omkring mig på Als, på Nordals, det har jeg taget til mig. Hvilken stil du maler? Ja, det er naturalistisk. Altså man kan altid finde noget genkendeligt på mine billeder. Og jeg skal sådan set gør mig umage for at blive for nøjagtig, fordi det må godt være også lidt plads til fantasien. Men jeg har jo så i den serie, hvor jeg har vandbilleder, lavet nogle billeder, som virker fuldstændig abstrakte. Man kan overhovedet ikke genkende motivet, men det var alligevel helt nøjagtigt, fordi jeg har fotograferet ned i vandet, og der er nogle spejlinger fra nogle skibe, og vandets bevægelse, og det ser ud som om det er fuldstændig abstrakt, men det er altså en nøjagtig gengivelse. Og jeg bruger som sagt, altså jeg har akrylfarver, som jeg elsker at male med, og så har jeg akvareller,
Og det deler sig lidt med, at jeg maler akvarelbilleder om sommeren, hvor jeg så sidder ude og kigger på mine motiver, og om vinteren sidder jeg så hjemme i mit atelier, og har så altid et tema, og har allerede besluttet mig til tema til næste års påskeudstilling. Det skal være portræt af et træ. Vi har et træ, som står nede i Mjels, som er meget fascineret af, som nu bliver gengivet i stort og småt og detaljeret. Men der skal jeg først til at begynde med. Efter, jeg skal lige en tur til Wien først, og se, hvordan de andre malere, de bare sad. De billeder, du har hængt op på færgen Bitten, ja. Ja. Hvor adskiller de sig i forhold til de billeder her i de her rum? Det adskiller sig faktisk ikke. Det er det samme tema. Det er samme størrelse. Det var temaet vand og vandspejlinger. Dengang der fik vi i Nordborg Kommunes Kunstfond et brev fra borgmesteren. Jeg sad som formand dengang. Og der fik vi besked på, at hvis vi ville tage os af farvesætningen af færgen, så kunne vi få 25.000 for det. Men så allernederst på brevet, der stod der, at så forventede vi altså også at få 25.000 kroner til udsmykningen på færgen. Og der var det så, ja, vi kunne godt se, at vi tjente jo ingenting ved at sætte farve på, men vi kunne så finde ud af, hvad vi, og der henvendte vi os så til Inger, som den lokale kunstner. Og derved fik hun den opgave, så det er sådan set mig, der har købt det. Ja, men det ved jeg godt, ja. Det var bestemt en god beslutning. Ja, det var det da. Nordborg Motorcykelklub, kaldet MC-kæden, har også et tema om mobning, de tager sig af. Jeg er administrator her i MC mod mobning i Sønderjylland. Det vil sige, at jeg varetager opkald og ting omkring børn, der bliver mobbet her i Sønderjylland, Region Sønderjylland. Sker det, at I bliver kaldt ud til nogen for ligesom at få nogle gode råd? Altså, vi får jo af og til henvendelser fra forældre eller nogen, som kender børn, som bliver mobbet. Og så tager vi en kontakt og spørger, om det er sådan, at det er okay, at vi laver lidt mere en sag ud af det. Og så planlægger vi jo en begivenhed. Hvorhen mest? Ja, ofte så er det jo sådan, når der er lavet en kontakt til forældrene, så tager vi hjem på et hjembesøg og snakker omkring, hvad er det, der er sket og så videre, og vil gerne deltage i samtalerne på skolen, også fordi hvis det er, at vi kan få ændret tingene, inden at vi skal lave en begivenhed ud af det, så gør vi jo gerne det. Altså ofte så har de jo prøvet faktisk i flere år, altså nu i morgen, hvor vi har en begivenhed, har de jo forsøgt i 5 år på at få den mobning stoppet i den skole, hvor så Philip han har gået i. Det er så ikke lykkes. Så han får en begivenhed, og han har så også skiftet skole her efter sommerferien. Hvor længe har I været i gang? MC mod mobning er jo ved at være 2 år gammel nu. Det er en motorcykelklub, ikke? Vores det er ikke en motorcykelklub som sådan. Det er en forening. Fordi vi har ikke nogen sted, hvor vi kan sige, her har vi en klub, her mødes vi, og her betaler man kontingent og alt sådan noget. Sådan noget har vi ikke. Men vi er ikke en klub som sådan, vi er en forening. Ved Dyve Badehotel havde dykkerklubben Poseidon Als prøvedykning og infotelt, hvor man fik oplysninger om projektet Stenrevene omkring Als. Vi er her som dykkerklub og tilbyder forskellige aktiviteter til besøgende i forbindelse med Als Fjordagen, hvor vi er jo aktive både som dykkerklub og i samarbejde med Blå Flag og Naturskolen Als, hvor vi har junior snorkeludstyr også til voksne. Så det er alle aldersgrupper, som vi meget gerne vil ramme. Og i det her sammenhæng er det altså så ikke kun flaskedykker, fordi vi dykker også med flasker på ryggen, hvor folk de lærer at trække vejret igennem en lungeautomat, så de kan blive nede på havbunden. Så er vi aktive med rigtig meget med børn, der kan blive klædt på, ligesom vi andre er, og få mask og snorkel og i munden, og så tager vi dem med ud i vandet, og så viser vi dem, hvad er det, der i grunden sker under overfladen. Og
hvad betyder det, og hvad er det, de møder. Og så prøver vi at fange nogle krabber og andre småfisk, og tager det med op i nogle spande, og så viser vi og snakker om, hvad er det, I har fanget her. Hvad er det, det lever ude på havbunden. Så, og i forbindelse med det, så fortæller vi dem også om alt stenrev, hvor vi jo er meget aktive i forhold til at få genetableret stenrevene, som er blevet fisket op på havbundene, også omkring alt, og i hele Danmark for den sags skyld. Cirka 90% af alle sten er fisket op. Det fortæller vi også om her, hvor man kan tegne et medlemskab og vise, at man er interesseret i at genetablere det, fordi at meget af det, hvad der sker ude på havbunden under overfladen, det er det jo ikke nogen, der ser. Det er ikke nogen, før man har været i det. Men har man først prøvet det, sådan rigtigt at være i det, både som snorkel, dykker eller som flaskedykker, jamen så kan man ikke lade være med at skal i igen. Så derfor så er vi her og tilbyde. Så i dag der tilbyder vi besøgende, at de kan få en sejltur. Selvfølgelig skal de have redningsvester derpå. Og ellers så sejler vi dem helt ud til Haraldshøj Ballebrofærgen, hvor der også er aktiviteter ude i forbindelse med Alsfjorddagen. Og så bliver de sat af derude, og så sejler vi retur. Så. Hvis man nu skulle få lyst til at være med, hvem kan være med, og hvilken aldersgruppe? Jamen altså, vi har i Poseidon altid ikke nogen aldersgrænser, hverken nedad eller opad. Så vi har børn helt nede fra 5-6 års alderen med i svømmehallen. Hele vinterhalvåret, der er vi aktive i svømmehallen, hvor vi træner og forbereder vores til sommerhalvåret. Og om sommeren, jamen, så er det jo så snart vejr tilladt, så rykker vi ud i havet, og så fortsætter vores aktiviteter derude. Og det er lige helt ned fra de her 5 år, og så op til pensionister. Og for ikke lang tid siden, der havde jeg en på 79 år med i svømmehallen, som jeg lærte at snorkeldykke, og hvordan er det, man i grunden bryder overfladen og kommer ned og dybere ned og dykke i en svømmehal. Arrangørerne havde en succesrig dag og ser frem til at gentage arrangementet måske næste år.